There are secrets in the world. Jamen, jeg synes jo, at efter at vi udgav House on Fire, eller efter vi lavede fra sommerhusturen, hvor vi ligesom skrev de sidste tre sange her, der er der bare sket utrolig meget. Især da House on Fire kommer med, og da vi spiller den til X-Factor, der er der lige pludselig et løft, der bare lige siger, at man kan spille de mest små steder, hvor folk de kender den der sang. Jeg har en datter, der går på efterskole. Hun sagde til mig på et tidspunkt, at hun kunne simpelthen ikke gå op på gangene. En gang hver dag hørte hun House on Fire og blev spillet fra et af værelserne. Ja. Så må man sige, det har vi alligevel ikke prøvet før. Nej. Altså jeg tror, jeg synes, de seneste to måneder, eller de seneste måneder, også bare har været vilde, fordi man finder ud af, hvad der måske er muligt. Altså, nu har vi spillet de første sommerkoncerter, og man ser egentlig bare mere og mere frem til, hvad det er, den her sommer den bliver for en. Fordi at de første oplevelser har været så fuldstændig sindssyge. Mm. Og udover at vi har haft den her fuldstændig vilde start på den her sommer, og House on Fire, og alle de ting, vi nu end har opnået, så er det også rimelig vildt at blive forældre, at blive far. Altså, det må jeg sige. Altså, det er ikke hver dag, når jeg lige ringer til dig, at der er helt ro i baggrunden. Nej, det er jo også noget nyt, og er jo også det aller største, der er sket på en. Ja. Altså, Secrets in the Water er en sang, der er skrevet til min søn, Bille. Thomas og jeg havde sådan en sjov ting med hele den der ting med, at menneskekroppen er lavet af 60% vand. Og alt det her vand, der er rundt i os mennesker, er forskelligt. Vi blev født i vand. Ja. Altså, og det er spændende, hvad indeholder vandet inde i dig? Hvad indeholder vandet inde i dig? Altså, og der havde vi den her ting med, hvor vi snakker om, at nu skulle jeg være far og blive far. Og hvad for noget vand indeholder han? Der er så mange hemmeligheder nede i hans vand, som jeg ikke har set endnu. Som jeg kommer til at opleve bid for bid. Altså man siger, det er også lidt det samme som det der med, hvad er ude ved vandet? Og så lige dykke ned. Du kan ikke se, hvad der er nede på bunden. Og du kan godt prøve på det, når du lige dykker ned. Og så opdager man bare en masse ting. Så jeg tror, det der hele det der hav-tema med at dykke ned i et menneske, det er jo egentlig det, vi sådan bandt det sammen med. Præcis. Ja, og vi ved ikke, hvad min søn han kommer til at indeholde. Men altså, den eneste vej, man kan gøre det, det er at dykke ned og se, hvad der sker. Og lige nu, der føles det som om, man bare lige har stukket stortåen ned i det der kæmpe store hav. Og prøv at tænke, hvad der sker, når man så begynder at svømme i det, altså. Ja, jamen, det er fedt. Altså, jeg tror, rent kreativt, der er der ingen tvivl om, at det at få en lille, det har nogle positive, kreative ting, men det der med sådan ekstrem søvnunderskud og så videre, det er ikke det, der fordrer den aller største kreativitet, faktisk. Fordi at man jo er træt. Altså, men det vi så har fundet ud af, det er, at vi skal, mig og Thomas og Jon, skal have nogle getaways, hvor vi tager væk og skriver. Vi har taget til Fanø, vi har taget til Sverige, og har faktisk også snakket om på et tidspunkt, om vi skal prøve at leje en autocamper, og så køre ned igennem Tyskland, og bare skrive sange. Jeg tror, vi har brug for faktisk at komme væk fra alt det, vi kender, for at grave ind i os selv. Jeg tror faktisk, vi har det ret godt med det. Altså, vi er vokset op hjemme med mor og far med at tale om problemerne, når man har problemer. Og derfor tør vi godt at skrive om dem. Og House on Fire håber mig og Simon jo på, at når man laver så vildt et budskab, at der må sidde nogen. Det er ikke alle, der gør det. Man kan se, at de der efterskolepiger, de er nok ikke klar over helt, hvad der egentlig er bag ved den sang. Og så møder vi en gang imellem nogen, der kommer ned, efter vi har spillet, og bare sagt, kæft hvor er det vildt, der bliver sat ord på lige præcis sådan, som jeg har haft det. Og så går det hele sådan op i en højere enhed. Så det er jo både at skrive om gode ting, men også ture at skrive om de hårde ting, som det er at miste. Eller, ja. Lige præcis. Lige præcis. Musik, det taler jo ind i noget, som måske nogle gange kan være svært at sige med ord.
Og det kan godt være, når en skal herfra, så er det nemmere at have en sang sammen, end at skal sidde og snakke sammen. Og der tror jeg, jeg er stolt af, at vi er med til at lave noget musik, som kan skabe det intime rum og skulle sige farvel, for eksempel, til en. Også, ja. Og det synes jeg bare, det er bare mega stolt af. Altså man kan sige mig, Simon, vi spiller jo ikke musik for at tjene penge og stå på en kæmpe stor scene. Vi gør det, fordi vi ikke kan lade være. Og selvfølgelig er det fedt at skal ind og stå på Tinderbox nu på en kæmpe stor scene og håbe på, at der kommer nogle folk. Men det er det der med, som du siger, hvad er det? Hvad er det musik, det gør? Jamen det er så svært. Vi bruger det jo til alt. Du bruger det. Jeg bruger det. Hver gang der er en stemning af noget, så kan man sætte sig ned, uanset om man ikke kender hinanden, og sætte sig ned, og så kommer der noget musik ud. Det rører jo bare alle mennesker, som nærmest ingen andre kunstform kan. Der kan musik jo bare noget helt fantastisk. Så ja, vi gør det, vi kan, og så må vi håbe, der er nogen, der kan lide det. Jamen, jeg tror, det er en ret vild måde at starte et omkvæde på. Altså, hvis du blev præsenteret for den, og du ikke vidste, hvad den handlede om, så er du i hvert fald godt klar over, at der er et eller andet ting, der er fuldstændig vild, og det bliver sunget på en ret desperat måde. Så jeg tror, at den der med, at når der er noget, der bliver vækket i en sangmæssigt, sådan har jeg det i hvert fald også med andre sange, når jeg hører det selv. Men så tror jeg faktisk også på nogle punkter hele ting med, at man er inde i et brændende hus, og man ikke kan væk den, man elsker. Det er på en eller anden måde sådan, det billede, tror jeg, der er ret ekstremt for mange. Mm. Jamen, nu er det jo en sang, der er skrevet omkring et forløb, min kone havde, hvor det var lidt svært for hende. Og det var svært at være, altså det er jo så mig, der har oplevet det, og Simon har stået til på sidelinjen og set det. Og dengang vi lavede sangen, der var det sådan meget vigtigt for mig og Simon, at hun kunne også fuldstændig stå inden for det. Hun havde egentlig samme mission. Det her, det er fedt at få sat ord på, fordi der er andre, der står i nøjagtigt det samme, som har svært ved at sige, hvad det egentlig er. Og lige pludselig er der måske en sang, der kan lige gøre, at det bliver lidt nemmere at fortælle det. Så ja, det skal til. Vi er jo så nogen, der hele tiden går og lægger planer. Hver gang vi er på jagt, så sidder mig og Simon og snakker om, hvad skal vi så næste gang? Og vi kan ikke sidde og fortælle om det hele her, men jeg tror, det er med til, at vi begge to har noget at glæde os til. Og sådan har det altid været, at vi har prøvet at kigge fremad. Og det kan både være en måde at spille sange på, det kan være en måde at invitere folk med på scenen, det kan være steder, vi spiller, det kan være at tage et juletræ med. Nu snakker vi lige med nogen nu her, hvor vi spiller inde på Vega. Hvor vi bestemte os på sådan en turné, at der skulle være fælles sang med juletræ, og det kunne hun bare huske, den her. Og det står også som virkelig et lyspunkt for mig. Hold kæft, hvor var det sjovt. Så vi kan vel bare sige, at der er masser af planer. Altså jeg tror, man kan sige, at vi prøver så meget som overhovedet muligt at blande noget, der er kæmpestort, med noget, der har helt vildt meget nærhed. Ja. Det er godt sagt, Simon. Ja. Du er utrolig klog. Det synes jeg også, der er godt sagt.